Ja, det er det som en fremlæggelse af vores disposition og vores problemstilling. Den lyder, hvordan påvirker samfundets forventninger om perfektion og unges mentale sundhed, og hvilke mekanismer anvender de til at opretholde en følelse af lykke under pres. Og i det første bilag bliver vi præsenteret for, at det perfekte er det nye normale. Der bliver vi præsenteret for en kultur, hvor perfektionismen er blevet normen blandt unge. Det belyser, hvordan samfundet skaber et konstant pres for at opnå uopnåelige standarder, og hvilke konsekvenser det har for unges mentale sundhed. Så det her, det lægger også virkelig meget op til en analyse af, hvordan samfundets krav om perfektionisme fører til øget stress og angst og depression. Det inviterer til at undersøge de mere strukturelle og også kulturelle faktorer, der bidrager til den her udvikling, herunder sociale medier og dens rolle i at forstærke de her forventninger. Bilag 2, lykke kan købes for penge, omhandler forskning af Michael Norton, som viser, at penge kan øge lykken, når de bruges på andre frem for en selv. Det fremhæver betydningen af prosocial adfærd og dens positive effekter på velvære og mental sundhed. Så det lægger op til at se på, hvordan prosocial adfærd netop kan fungere som en mekanisme til at opretholde lykke under pres. Godt nok. Og så det sidste bilag, vi har, det er bilag 3, smukke mennesker er lykkeligere. Det her bilag præsenterer en undersøgelse fra Sociologisk Institut, som viser, at der er en sammenhæng mellem skønhed og lykke. Det udforsker, hvordan æstetisk opfattelse påvirker generelt trivsel, og udfordrer ideen om, at lykke ligesom kommer indenfra, så den lægger sig op til en analyse af skønhedsidealerne og deres indflydelse på unges selvopfattelse og i den anledning deres mentale sundhed. Og igen, så kan man hoppe ind og kigge på, hvordan sociale medier og kulturelle normer ligesom forstærker de her idéer. Ja, så mere specifikt i bilag 1, der kan vi se, hvordan perfektionismens kultur er blevet et normativt pres, der ligesom påvirker unges mentale helbred negativt. Ekspertudtaler for eksempel Bjørn Holstein fremhæver, at det er et bredere kulturelt problem, der ikke kun påvirker individet, men er forankret i samfundets strukturer. Og det er altså den institutionaliserede, individualisering, som Ulrik Bech opfandt, så at sige. Det er den, der ligesom, den beskriver, hvordan at samfundets systematik fremmer individualistiske idealer om perfektion, hvor hvert individ forventes at stræbe efter det højeste niveau af præstation og udseende. Det her fører til en konstant tilstand af ligesom konkurrence og sammenligning blandt unge mellem hinanden. Perfektionisme fører ofte til akut stress, og som så også på længere sigt kan blive kronisk stress, hvis det ikke håndteres korrekt. En hektisk og stresset hverdag bidrager til en konstant stressbelastning, som kan føre til alvorlige psykiske problemer, som f.eks. angst og depression. Sociale medier spiller også en betydelig rolle i at forstærke de her perfektionistiske tendenser gennem social sammenligningsteori. Der kan vi ligesom forstå, hvordan en ung konstant sammenligner sig selv med de ofte urealistiske og redigerede billeder, de ser på de sociale medier. Og den her opadgående sammenligning skaber ligesom et vedvarende pres for at leve op til de uopnåelige standarder, hvilket yderligere forværrer unges mentale sundhed. Hvis vi kigger lidt nærmere på bilaget med lykke kan købes for penge, så er det meget det her med prosocial adfærd. Prosocial adfærd har positive effekter på specifikt mental sundhed. At hjælpe andre kan ligesom skabe en følelse af formål og tilhørsforhold, hvilket er helt essentielt for mental trivsel. Den her adfærd kan ligesom fungere som en buffer eller en forsvarsmekanisme mod det stress og pres, som perfektionisme og sociale medier medfører. Unge, der ligesom engagerer sig i prosociale handlinger, rapporterer højere niveauer af lykke og velvære. Det her viser, at lykke kan opnås gennem meningsfulde sociale interaktioner, snarere end gennem ligesom materialistiske eller perfektionistiske mål, om så at sige. Så det er ligesom en forsvarsmekanisme, som unge kan anvende til at opretholde en følelse af lykke under det her pres, de bliver udsat for. Ja, hvis vi så kigger lidt på kropsopfattelse og sociale medier, så kropsopfattelse og skønhedsidealer har en ligesom meget dyb indflydelse på mental sundhed, især hos de unge, der er særligt sårbare over for sociale medier.
de her platforme, som f.eks. Instagram og lignende, forstærker omgående sammenligninger, hvor unge konstant eksponeres for billeder af tilsyneladende perfekte kroppe og også livsstil. Og det her det fører ligesom til en utilfredshed med ens eget udseende og øget selvkritik. Så social sammenligningsteori viser ligesom, hvordan sammenligning med andre kan påvirke selvopfattelsen negativt, hvilket resulterer i lavere selvværd og højere niveauer af stress og ligesom depression. Og det var altså det, vi så en del på i bilag 3. Sammenfattende der kan man ligesom sige, at perfektionisme og samfundets forventninger om perfektion har en betydelig negativ indflydelse på unges mentale sundhed. Øget stress, angst og depression er direkte konsekvenser af den her kultur, det har vi ligesom kunne se stige. Og sociale medier spiller i høj grad en rolle i at forstærke de her forventninger gennem ligesom konstant sammenligning, som vi har været omkring, og opadgående sociale sammenligninger. Prosocial adfærd fremstår som en virkelig vigtig mekanisme i de her situationer, især ifølge bilag 2, og det er virkelig en ting, som unge kan anvende for at modvirke de her negative effekter ved at engagere sig i ligesom handlinger, der hjælper andre, sådan så at de kan få en følelse af mening og tilfredshed, i stedet for bare at blive ved med at jagte det materialistiske og den perfekte livsstil. For at konkludere det, så har samfundets forventninger om perfektion ligesom ført meget til stress blandt unge, angst og depression. For at opretholde en følelse af lykke bruger unge mekanismer som f.eks. prosocial adfærd og forsøger egentlig bare at opnå de her sociale skønhedsidealer. Men det er ikke rigtige mekanismer, i hvert fald ikke at forsøge at opnå sociale skønhedsidealer, noget der giver varig lykke og kan i stedet ligesom i sidste ende forværre deres stress og selvkritik. I forhold til diskussion, så vil det fx være interventioner, der fremmer prosocial adfærd og kropspositivitet, kan potentielt forbedre unges trivsel. Det er ligesom vigtigt at udforske, hvordan sådan nogle tiltag kan implementeres effektivt i samfundet og i selve skolesystemet, ved at fremme ligesom positive sociale handlinger og et sundere forhold til kropsopfattelse, så vil man potentielt kunne skabe et miljø, der støtter unges mentale sundhed i meget højere grad, og ligesom, sådan så det på en måde også bliver en forsvarsmekanisme for dem mod det her pres, den her kultur.